Vi skal vise lidt intro til, hvordan man kommer i gang med at stå i mål. Det er noget, vi har set rigtig mange trænere har svært ved, hvor man starter hen, når man har med børn at gøre, der skal i gang med at lære at stå i mål. Så derfor har vi taget Lasse med. Ja, jeg har kun stået på mål én gang i U5, eller så har jeg ikke stået på mål siden. Så det er et skide godt eksempel. Nu prøver vi at tage Lasse, som er helt nybegynder, og vise, hvordan det virker på ham. Når man skal lære at stå i mål, så starter man på knæ. Vi skal hele faldteknikken ind. Det, der gør det svært at stå i mål, det er at lære at ture, men også at kunne lære det her med at kunne smide sig til siderne. Så vi starter med, at målmanden han sidder nede på knæ, og så kører vi både, hvordan man griber, altså det her med at gribe i et W, men også hvordan man tager benet ud, knækker i hoften, hvordan man kommer ned, og hvad for nogle muskler man skal lande på. Godt. Så vi starter bare med Lasse lige nu, at han skal lære at gribe, og det gør han i et W. Så lige nu så kaster jeg bare ind til Lasse, så han griber ind og låse, og så kaster han tilbage til mig. Låser den herinde som keeper, ind og lås, så er det vigtigt, at man ikke har hænderne over hinanden. I det øjeblik, man har det, så ryger den ud der. Kast væk igen. Man må aldrig låse med hænderne over hinanden. Det skal de lige så godt lære med det samme. Er det vådt, ligger de ned, og der nogen, der sparker, så ryger den altså ud der hver eneste gang. Tricket er ind. Så skal hænderne være ved siden af hinanden, og så er det albuen, der gør arbejdet. De skal sammen så meget de kan. Nu prøver jeg lige igen her. Det kan man ikke. Det lærer blot, man skal gribe. Nu skal han bruge det til at kunne kaste til siderne. Og det er sådan, når man kaster sig til højre side, så trækker man frem på højre ben, så knækker ud i højre hofte, og så smider man sig ned, så man lander på låret, og man lander på skulderen. Så gør du bare lige uden bold. Nu har vi lavet redning her. Vi skal gerne have vores arme skråt frem, så vi får kroppen så meget ind bag bolden som muligt. Her laver vi vores redning, og det vi så skal have den med ind og låse den, så tager vi benet med over og låser fast der. Og det har noget at gøre med, hvordan vi har balance i kroppen. Tag lige benet op, Lasse. Så snart benet er heroppe, så falder man over med det samme. Og det øjeblik, at Lasse tager benet med ned og låser, så er det lidt meget, hvor meget man får pres på. Det har noget at gøre med børn. Børn har ikke særlig mange muskler i kroppen, så de har også svært ved at holde balancen. Så vi laver et par redninger. Klar? Der ja. Begge hænder ned og redde, ikke også? Der ja, super. Lasse, du tager armene skråt fremad nu, ikke også? Skråt fremad med dem. Der står vi som målmand, ikke også? Kom. Super. Vi skifter side nu. Samme princip herovre. Det Lasse han skal lære nu, det er, det er mest nederen ved målmanden, det er. Nu har Lasse vidst, hvor bolden kommer. Det ved man ikke i kamp. Det er bolden, der afgør, hvordan målmanden skal reagere. Så nu begynder vi at sparke frit. Stadigvæk kun med det flade, som vi har lært indtil videre. Og nu skal Lasse reagere efter, hvor bolden kommer. Skråt frem med armene. Godt, det der. Lige meget. Kom igen. Godt. Stadig ud og lave redningen også med begge hænder. Ja. Godt, den er pissegod den der. Fortsæt på benene. Kom ind. Ja, sådan Lasse. Lasse. Ja, den tog jeg godt. Kom så. Det er derfor det er vigtigt, at vi lige laver redningen først. Har Lasse lært det her med, at han skal reagere på, hvor boldene kommer. Så nu begynder vi at lave hoppebolde til hver sin side. Nu er han nødt til at reagere på ud og skulle redde bolden og få den med ned på jorden. Godt. Vi kører stadig bare den her side lige nu. Der ja, super.
hårdt det er. Du skal løske den. Der ja, super. Ja, kom her. Det er en pissegod dag at få lært dem med det samme. Det er den tredje hånd, og hvordan man bruger den. Den tredje hånd, Lasse, det fandt vi ud af, hvad var det? Det er jorden. Det er jorden, præcis. Og det handler om, at når du laver en redning i luften, så skal man lige have vendt den lidt, og så låst den ned på jorden, i det man kommer ned. Og det er lige meget om der er slud, sne, regn, hvad fanden det er. Så snart vi har den dernede, så er den låst. Og der er det vigtigt, Lasse griber her, når han er på vej ned, at han får den vendt lidt, så den rammer lige ned på jorden. Og han ikke bliver ved med at holde sådan, så han har sin... Så snart han har hånden under, hvis den bare er lidt vådt, så glider den altså ud af handskerne. Ikke også? Så det her med, at når man redder den herop, så vender man den lige, og så holder man den nede mod jorden. Sådan der. Godt, Lasse. Godt. Vi er med at blive ved med at få den låst, ikke også, med begge hænder. Der ja, super, der var pissegodt der. Husk at få benet med over at låse, ikke også. Godt, ja. To mere. Nu har vi kørt den siddende. Nu går vi så op til at kunne gøre den stående, og det er stadigvæk samme princip. Træd frem på benet, knæk i hoften, ned i knæ, ikke også, så man kommer tættere på jorden. Og så skal Lasse ud og gribe den, og ned og få den med ned på jorden, hvor han gør brug af den tredje hånd. Så vi står og tripper, armene godt frem. Godt, kom. Der ja, perfekt. Giv dig fem med igen. Hop. Ja, kom her. Kom her. Træd ud, knæk, få fat i bolden, med ned og lås. Klar. Hop. Der ja.